her omhandler folket i Theben, hvor guderne gik ind og vendte om på det hele. De sendte en pest for at få byen på vagt og finde forræderen, for ellers vil det hele gå fortabt. Kongen Lares var dræbt af sin søn fra sin magt. Det var spot om, som oraklet havde forudsagt. Men denne kongesøn, der var på vej hjem, vidste ikke engang selv, at det var en sign for han slog ihjel. Ham og hans mænd var nogle hårnegle på korsvejen, skråstreg stedet de bor fra dem. Så draman kunne man snakke nok om. Theresias beskyldte Ødipus, jo kastede nægte spot om. Ødipus prøvede at bestyrke sin tvivl, så de kaldte på tjeneren, så kunne han angive hvem der var blevet overfaldt og valgte at angribe og taget mands liv. Han skulle have den rette sandhed, så man skal ikke begå hybris, ellers forfølges man af nemesis. Og man skal ikke bryde fysisk, medmindre man vil ende med at leve trist. For en ting kan man ikke benægte, og det er guderne, de har forudsagt skæbnen. Yep, de har forudsagt skæbnen, og det var sådan Theben fik overrakt pesten. Oraklets spådom blev en realitet, for alt der var blevet spået var nu det der var sket. Jeg fatter ikke at jeg blev givet væk af min morfar, sagde Ødipus om det onde orakelsvar. Han forstod ikke sin forældres tankegang, og vidste ikke de havde gjort det for at frelse ham. Så Ødipus råbte skældsord for alt det han havde gjort, og Jokastet havde begået selvmord. Man kunne forestille sig situationen, hvor Ødipus råbte: sikke noget pis jeg har gjort! Og for at smadre sig selv i tog han Jokastes nål i øjnene og valgte at stikke dem begge ud. Så han var næppe en lottovinder, og en skæbne var nu lagt i Apollons hænder. Og nu hvor hele skaderne sket, landsforviste han sig selv ved at forlade Theben. Så man skal ikke begå hybris, ellers forfølges man af nemesis. Og man skal ikke bryde fysisk, medmindre man vil ende med at leve trist. For en ting kan man ikke benægte, og det er guderne,